Den gamle mand af havet, fire. Lidt før daggry var der et eller andet, der tog en af de avn, der hang bag ham. Han hørte pinden forsvinde, og lignen begyndte at farve ud over lønningen. I mørket fik han kniven trukket ud af skiden, tog hele trækket fra fisken over på venstre skulder, lænede sig bagud, brugte lønningens træværk som underlag, og skar lignen over. Så kappede han den anden linen der var nærmest ved ham, og i mørket bandt han de løse ender på reserverulerne sammen. Han arbejdede behendigt med den ene hånd og satte foden på linerne for at holde igen, mens han strammede knopene. Nu havde han seks reserveruller. Der var to fra hver af de avn, han havde lavet gå, og to fra den avn, fisken havde taget, og de var bundet sammen alt sammen. Så snart det bliver lyst, tænkte han, må jeg krybe tilbage til den førfarvens avn og kappe den også og binde reserverullerne til, så jeg mistede 200 farven god katalant kunne del og krogen og forfagene. Det kan erstattes alt sammen. Men hvem kan erstatte mig den fisk, hvis jeg får en anden på krogen, og den her så smutter af? Jeg har ikke alens om, hvad det er for en fisk, der tog den mad ind for et øjeblik siden. Det kan være, det har været en stribet marlin, eller en rigtig svær fisk, eller en haj. Jeg fik slet ikke mærket, hvordan han var. Jeg måtte af med ham alt for hurtigt. Højt sagde han. Jeg ville ønske, at jeg havde drengen med. Men du har ikke drengen med, tænkte han. Du har kun dig selv, og du må hellere se at krybe tilbage til den sidste line nu. Hvad enten det er så mørkt eller ikke mørkt, og kap den og binde de to reserveruller til. Og det gjorde han. Det var svært i mørket, og pludselig kastede den store fisk sig, så han blev trukket om kul og faldt med ansigtet nedad og fik en skram under øjet blodet løb et lille stykke ned ad kinden, men det koagulerede og tørrede, før det nåede hagen, og han krøb tilbage til stævnen og lænede sig mod træværket. Han skubbede sækken på plads og flyttede forsigtigt linen, så den kom til at ligge over et nyt sted på skuldrene. Og da han havde fået den fortøjet over skulderne, prøvede han forsigtigt, og stærkt fisken træk, og så stak han hånden i vandet for at undersøge, hvor hurtigt jollen glidede sted. Hvorfor må han gav det ryg, tænkte han, Forfanget havde vel snæret ham på den store forholdning på ryggen. Men han kan ganske givet ikke have så ondt i ryggen, som jeg har. Nå, han kan i hvert fald ikke trække jollen her i tid af evighed, hvor stor han så er nær. Nu har jeg fået alting af vejen, der kunne være til besvær, og jeg har fået en god reserve af Det er alt, hvad en mand kan forlange. Fisk, sagde han blidt. Han talte højt. Jeg bliver hoster til at dør. Han bliver nok også hos mig, tænker jeg, tænkte den gamle. Og han ventede på, at det skulle blive lyst. Det var koldt nu på det tidspunkt, før det blev dag, og han gned sig op ad træværket for at holde varmen. Jeg holder ud lige så længe, som han kan, tænkte han. Og i det første dagslys begyndte lige at løbe ud og ned i vandet. Båden bevægede sig stødt, og da den første kant af solen dukkede frem, var den ud for den gamle mands højre skulder. Han går mod nord, sagde den gamle. Strømmen har ført os langt østpå, tænkte han. Jeg ville ønske, at han ville dreje med strømmen. Det ville betyde, at han var ved at blive træt. Da solen var kommet højere op, blev den gamle mand klar over, at fisken ikke var ved at blive træt. Der var kun ét gunstigt tegn. Lignen skrostidning viste, at han svømmede højere op i landet i vandet. Det betød ikke nødvendigvis, han ville springe, men det kunne være. Gud, lad ham springe, sagde den gamle. Jeg har lige nok til at klare ham. Hvis han kan øge trykket bare en lille smule, kan det være, det gør så ondt på ham, at han giver sig til at springe, tænkte han. Bare han dog ville springe, nu hvor det lyst, så han kunne fylde svømmeblærende langs ryggraden med luft, så kan han i hvert fald ikke gå ned når han skal dø. Han prøvede at øge trykket, men linen havde været så spændt, at den havde været på bristepunktet. Lige siden han havde fået fisken på krogen, og han kunne mærke, hvor spændt den var, da han bøjede sig bagover for at trække til, og han vidste, at han ikke turde lægge mere vægt i den. Jeg må endelig ikke komme til at rykke, tænkte han. Hvert eneste ryg udvider såret, som krogen sidder i, og hvis han så springer, river han den måske ud. Jeg føler mig i hvert fald bedre tilpas nu, da solen er stået op, og for en gang skyld behøver jeg ikke at se ind i den. Der var gul tang på linen, men den gamle vidste, at det kun gjorde den tungere at trække, og han var godt fornøjet med det. Det var den gule golftang, der havde fremkaldt af den moril om natten. Fisk, sagde han, jeg elsker dig, og jeg respekterer dig ordentligt, men jeg vil dræbe dig, så du er død, før den dag går til ende. Lad os håbe det, tænkte han. En lille fugl kom flyvende hen imod jollen fra nord. Det var en lille sanger, og den fløj ganske lavt hen over vandet. Den gamle mand kunne se, at den var meget træt. Fuglen fløj hen agter i båden og satte sig der. Så fløj den rundt om den gamle mands hoved og satte sig på linen, hvor den sad bedre. "For gammel er du? spurgte den gamle mand fuglen. Er det din første tur? Fuglen så på, om den talte. Den var alt for træt til bare at undersøge linen, og den var ved at falde af, da den små fødder og greb fat om den. Den er sikker nok, sagde den gamle til fuglen. Du skal ikke være bange. Du burde slet ikke være så træt. Der har jo ikke været nogen vind hele natten. Hvad er det dog for nogle fugle, vi har i vores dage? Og hvad skal det ende med? Men høne, tænkte han, der flyver ud over havet for at møde dem. Men det sagde han ikke noget om til fuglen. Den kunne ikke forstå mig alligevel, og den kom tids nok til at lære høne og kende. Vil der nu godt, lille fugl, sagde han, så flyv ind og prøv din løbe, som alle vi andre, hvad enten vi er mand eller fugl eller fisk. Det opmuntrede ham at tale, for han var blevet stiv i ryggen i løbet af natten, og det gjorde rigtig ondt i den nu. Bliv du her hos mig, hvis du vil, fugl, sagde han. Jeg er ked af, jeg ikke kan hejse sejlet og sejle dig ind med en let brise, der frisk op, men jeg er sammen med en ven, skal jeg sige dig. I dette øjeblik gav fisken pludselig et ryg, så den gamle mand faldt forover ned i stævnen, og nær var blevet trukket over bord, hvis han ikke havde rådt igen og givet noget ligne. Fuglen var fløjet op, da det havde rykket i lignen, og den gamle mand fik ikke engang set, da den fløj. Han tog forsigtigt om lignen med højre hånd og lagde mærke til, at hånden blødte. Der må have været noget, der gjorde ondt på ham, sagde han højt og prøvede at trække i lignen for at se, om han kunne få fisken vendt. Men da han kunne mærke, at lignen nærmede sig bristepunktet, holdt han op og stemte sig igen imod trækket. Du kan mærke den nu, fisk, sagde han. Det kan jeg, herren. Hjælp mig også. Han så så om efter fuglen, for nu kunne han godt have tænkt sig at have den til at holde sig med selskab. Fuglen var fløjet. Du bliver ikke længe, tænkte manden, men du får det hårdt, hvor du kommer hen, inden du når kysten. Hvordan kunne jeg dog det fisken overrugle mig med det hurtige slag, den slog? Jeg må være ved at blive gammel og dum. Eller var det den lille fugl, jeg sad og så på og tænkte på? Nu vil jeg hælde i mig mit arbejde, og så må jeg spise tunen for ikke at blive forsvækket. Jeg ville ønske, drengen var her, og jeg havde noget salt, sagde han højt. Han flyttede vægten lignende over på venstre skulder, lagde sig på knæ og skyllede forsigtigt hånden i vandet, han holdt den under vandet i mere end et minut og så blodet skyld bort og kunne mærke vandets modstand imod hånden, mens båden gled videre. Han har sagt den farten meget, sagde han. Den gamle ville gerne have holdt hånden i det salte vand noget længere, men han var bange for, at fisken pludselig skulle slå et nyt slag, og han rejste sig og tog sig sammen og holdt hånden op imod solen. Det var kun Line, der havde skåret ham ind i kødet, men det var i den del af hånden, han brugte mest, når han arbejdede, han vidste, at han ville få brug for begge sine hænder, før det var overstået, og han kunne ikke lige at komme til at skære sig, før det begyndte. Nå, sagde han, da hans hånd var blevet tør. Jeg må se at få spist den lille tuna. Jeg kan få fat i den med fangstkrogen og sidde og spise den her i fred og ro. Han lagde sig på knæ og fik med fangstkrogen fat i tunaen under aktertoften og trak den hen til sig og passede på at holde den klar i de oprullede liner. Han tog igen lige over venstre skulder, skrammed, strammede til med venstre hånd og arm, og tog tun af fangst krogen og lagde krogen på plads. Han satte til dine knæ på fisken og skar strimler af det mørke røde kød på langs af ryggen fra hovedet til hale. Strimlerne var kileformede, og han begyndte med at skære dem ud op for ryggraden og endte helt ned ved buen. Da han havde skåret sig seks strimler, bredte han dem ud på plankerne i borgen. Tørrede kniven af i bukserne, og tog boniten skiledet i halen og smed det over bord. Jeg tror ikke, jeg kan få det hele ned, sagde han, og skar med kniven en af strimlerne midt over. Han kunne mærke det støtte, hårdt trække lignen, og han fik pludselig kramp i venstre hånd. Den knugede hårdt om den svære lignende, og han så misbilignende på den. Er det en måde at opføre sig på for en hånd? sagde han. Ja, mor du der bare! Hvis du vil have krampe, kan du blive til en klo. Det hjælper dig ikke spor. Tag ham nu sammen, tænkte han, og så ned i det mørke vand, hvor linen forsvandt. Spis den nu, så får du kraft i hånden. Det er ikke din hånds fejl, og du har slippet den fiske mange timer. Men du kan holde ud hos ham, så længe det skal være. Spis nu den, Bonit. Han tog et stykke og det i munden og tykkede det langsomt. Det kunne have været værre. Tyg det godt, tænkte han, så får du alle safterne med. Det ville ikke have været så svært at få det ned, hvis han havde haft lidt orange eller en citron, eller lidt salt. Hvordan går det med dig, hånd? spurgte han den medtagende hånd, der efterhånden var så stiv, som tilhørte den et lig. Det vil spise noget mere for din skyld. Han spiste den anden del af det stykke, han havde skåret over. Han tykkede det om og spyttede sig skændet ud. Hvordan går det, hånd? eller er det for tidligt at spørge om det? Han tog et stykke til gang et helt, og han tykkede det godt. Det er en kraftig rødkødet fisk, tænkte han. Det var et held, jeg fangede den i stedet for en guldmakrel. Guldmakrel er for færsk. Den her er næsten ikke færsk, og alt kraften sidder i den endnu. Der er ingen grund til at tænke på noget andet det praktiske, tænkte han. Jeg ville ønske, at jeg havde noget salt. Jeg aner ikke, om solen kan få det der er tilbage til at eller til at tørre. Så jeg må hellere spise det alt sammen, selvom jeg ikke er sulten. Fisken er stille og rolig. Jeg spiser det alt sammen, og så er jeg klar. Nu må du være tålmodig, hånd, sagde han. Nu gør jeg alt det her for dig. Jeg ville ønske, at jeg kunne give fisken noget af maden, tænkte han. Han med en bror. Men jeg må dræbe ham og sørge for at være stærk nok til at kunne gøre det. Langsomt og som spiste han alle de kileformede strimler fisk. Han rettede sig op og tørrede hånden af i buksen. Nu kan du godt slippe lignen hånd, sagde han, så skal jeg nok klare den med højre arm med til du holder op med alt det vrøvl. Han satte venstre fod på den svære line, som han havde holdt med venstre hånd, og lænede sig bagover for at tage noget af trækket med ryggen. Når Gud blot vil hjælpe mig med at få den krampe til at gå over, sagde han, for jeg ved ikke, hvad fisken kan finde på. Men han lader til at være rolig, tænkte han. Han følger sin bestemte plan. Men hvad er det for en plan, han har, tænkte han. Og hvad er mine planer? Jeg må rette mine planer efter hans, fordi han er så stor. Hvis han springer, kan jeg dræbe ham. Men han bliver dernede i en uendelighed. Så vil jeg blive hos ham i en uendelighed. Han kned den ubrugelige hånd imod bukserne og prøvede på at få fingrene til at løse sig men det var ikke til at få den lukket op. Måske kan jeg få den til at åbne sig, når solen kommer, tænkte han. Måske kan jeg få den til at åbne sig, når jeg har fået fordøjet den kraftige rå tuner. Hvis jeg bliver tvunget til det, lukker jeg den op, koste hvad det vil, men jeg bryder mig ikke om at lukke den op med vold. Bare den vil åbne sig af sig selv og blive normal igen af egen fri vilje. Når alt kommer til alt, har jeg misbrugt den i nat, da jeg var nødt til at gøre de forskellige dine klar binde dem sammen. Han så ud over havet og blev klar over, hvor alene han var nu. Men han kunne se spejlingerne i det dybe, mørke vand og lignende, der løb i forvejen, og de mærkelige krusninger på den stille vandflade. Nu tårnede skyerne sig op for passatvinden, og han så forud og lagde mærke til en flok vildænder i skarp silhuet mod himlen over vandet. Nu stod de mindre tydeligt, men et øjeblik efter kunne han se dem klart igen, og han vidste, at menneske aldrig er alene på havet. Han tænkte på, at vise mænd var ængstelige for at være ude i en lille båd, når de ikke havde landkending, og han vidste, at det netop var i disse måneder, det pludselig kunne trække op til uvær. Det er netop i disse måneder, orkanerne kommer, men når der ikke er nogen orkaner, er været i orkanmånederne bedre end i nogle af årets andre måneder, hvis der er en orkan i Anmarsch, kan man altid se visse tegn på himlen flere dage i forvejen, hvis man er ude på havet. Det kan man ikke på land, fordi folk ikke ved, hvad de skal se efter, tænkte han. Det kan også være, at det er helt anderledes på land. For landet har også nok en særlig virkning på skyerne. Men der er ikke nogen orkan i Anmarsch nu. Han så op på himlen og så de hvide kugle skyer, der mindede om indbydende dømmer af vaniljeis, og højt op over dem hang de tønde fjerdlægte sivusskyer i den klare septemberluft. Let briser, sagde han, vi er heldigere for mig end for dig, fisk. Han havde stadig kramp i venstre hånd, men han kunne mærke, at den langsomt begyndte at løsnes. Jeg kan ikke fordrag krampe, tænkte han. Det er som at blive faldet i ryggen af ens egen krop. Det er ydmygende at få diarré efter en madforgiftning, når der er fremmed til stede eller brækser, men krampe, det syntes han var en kalambra, noget, der var særligt ydmygende, når han var alene. Hvis drengen var her, kunne han massere den for mig, og få krampen til at løsne sig helt op i underarmen, tænkte han. Men den giver sig nok. I dette øjeblik kunne han med højre hånd mærke en forskellig trækket linen, end da inden han så den skifte stilling i vandet. Og mens han stemte sig imod dækket og hårdt og hurtigt, slog som med den venstre hånd mod låret, så han lignen langsomt komme op mod overfladen, så den stod mindre lodret. Han er på vej op, sagde han. Tag dig nu sammen, hånd. Tag dig nu endelig sammen. Langsomt og stødt gled lignen skråt op mod overfladen, og forud, et godt stykke foran borgen, rejste vandet sig i en bølge, og fisken kom til syne. Han kom frem og kom frem i det uendelige, og vandet skyllede ned ad hans side. Han lå og skinnede i solen. Hans hoved og hans ryg var som mørkt purpur, og striberne på hans side stod brede og som lys lavættet. Hans svær var så langt som et baseballtræ, og endte i en spids som en stødkåre. Og han sprang så langt han var op over vandet, og gled derefter ned i det igen, så elegant som en dykkende fugl. Og den gamle mand så hans hale med det vældige leblad forsvinde, og lignen begyndte at fare ud. Han er to fod længere end jollen, sagde den gamle mand. Linen løb ud hurtigt, men stødt, og fisken var ikke skræmt. Den gamle prøvede med begge hænder at stramme linen lige til bristepunktet. Han vidste, at hvis han ikke ved sit stadig i træk kunne bremse fisken, ville den løbe med hele hans line, så den til sidst fik den til at briste. Han er en stor fisk, og jeg må snakke godt for ham, tænkte han. Jeg må sørge for, at han aldrig mærker, hvor stærk han er, eller hvad han kunne gøre, hvis han satte fuld fart på. Hvis jeg var ham, ville jeg sætte alt på et bræt og fare afsted, indtil der var noget, der knækkede. Men herren vil have De er ikke så kloge som os, at dræber dem, men de er edlere og bedre.